Hej og velkommen til Bælkirkens hjemmeside. Jeg hedder Gunne Bjørsted, og jeg er præst i Bælkirken, som for det første er en kristen kirke med samme trosgrundlag som alle andre kristne kirker. Og for det andet, så er Bælkirken en frikirke. Det betyder ganske enkelt, at den er selvstændig i forhold til staten. Den form har vi valgt, fordi vi synes, at den bedst lægger op til involvering, til at man kan være en jordnær kirke, til at kirken den ikke bliver en tung institution, men et livsnært fællesskab af almindelige mennesker. Fordi kirken den består af dem, der involverer sig i den, og den præges af dem, der involverer sig i den. Der ligger ikke i frikirkebegrebet, at vi alene vide. Vi er selv i høj grad undervejs på vores trosvandring. Vi hævder ikke, at vi har forstået hele sandheden. Men vi tror, at Jesus er sandheden, og sammen vil vi søge ham. Derfor vil vi rigtig gerne være en kirke, hvor vidt forskellige mennesker mødes, for at være en ressource for hinanden, for at inspirere hinanden til at følge Jesus, og til at formidle hans kærlighed til vores omverden. Hvis du er interesseret i nærmere information om vores aktiviteter, eller har du bare brug for en god snak, er du rigtig hjertelig velkommen til at kontakte mig, eller vores ungdomspræst Christian, eller til at kigge ind, når der foregår noget i kirken. Du kan se vores telefonnummer og vores mailadresser på vores hjemmeside under menupunktet kontakt. Mit telefonnummer det er 24 98 90 90. Du er meget velkommen på gensyn.